Slip. Det var godt. Ja, du var god. Sådan. Dygtig tøs. Ja, hvor er du god. Det var godt. Sådan. Slip. Og gå lidt længere tilbage. Det var godt. Var du fejl? Du var god. Det var godt. Sådan. Det var godt. Det var godt. Det var fint. Var du god? Ja. Du var god. Det var godt. Ja. Det var godt. Sådan. Hvor er du god. Hvor er du god. Ja. Det var godt. Sådan.